Hvordan må jeg hjælpe jer? Ja, vi skal vist hjælpe en med at skrive noget her, tror jeg. Ja, mor. Ja. Og have en dejlig dag! Tak. Du er den. Godt nyde. Du skal gå tøje helt ud. Er der nogen her, der hedder Niels? Nej. Jamen, gør så skønt dig dog lidt, kvindemenneske. Ved I hvad, de stod bedre herude. Se, nu får I en guldmønt hver. Ja, det gør ikke noget bestemt. Hvad bruger man sådan en til? Det gjorde I i hvert fald. I ved, hvad man også. Hvad skal I her? Hvad skal I huske? Hvad har du haft? Hey, du har ikke noget. Det er noget tal på. Tror du en rigtig tændig? Tæt på, vil jeg sige. Nede der bunden, så skal man bukke og lave korsang. Velkommen til. Til daglig dyrker vi rigtig mange urter. Jeg skal spørge, du hygger mig. Har du nogen brugløs? 1, 2, 3. Så vil jeg godt have lov til bare at holde dem, ikke? Jeg husker gemt til kaptajn Jenkins, så han kan se. Okay, så kommer der jo godt. Der krummer i. Ja, har de klaret prøven? Skøjter på alle pengene. Altså på skøjter. Ja. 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 1, 2, 3, 4. Når vi skal sejle. Jamen, når man må være for fint. Daddy, too.